dag så skal vi simpelthen teste det her Thunder Strike Thundershot fra Skyts. Og vi har 18,6 gram i sådan en her bad boy. Og jeg har simpelthen valgt, for at compare til hvor stort det er, så har vi en normal Harald Nyborg Thundershot her. Nu skal I se, at den er meget stor. Og i Harald Nyborg her, så er der kun 6 gram. Så lad os tage ud og teste den her Thunder Strike.